YouTube. Jeg er ret ny til det her med at optage, og jeg vil gerne spille et EverQuest med sammen med en af mine venner, der hedder Felix. Hej. Og det er mig. Ja, det er dig. Jeg vil have den. Det er min. Så tager jeg bare herinde. Nå. Jeg har troet, at du var i gang med den her, men okay. Nå, lad os... Skal vi så klare en mission? Ja, lad os gøre. Prøv at minder om min far, ikke? Og han fortalte mig, at man kunne craft sådan noget armor, sit eget armor. Man skal selv sidde og sy det og sådan noget. Og så jo bedre man gjorde det, så jo bedre blev armor. Interessant. Så hende her. Den her sjove dame. Hello. Hi. Bare tag den øverste. Ew. Sko. Hvordan ved du, at det er dem, vi skal have? Godt spørgsmål. Og hvad fanden er det? Så skal jeg skal lige... okay, nu ved jeg det. Vi skal plukke de her underlige Auroch. De der underlige buske, der skinner. Jeg leder efter dem. Der er 2 herovre. Der er 3, der er 4 herovre. Jeg fandt en. Allerede. Der er noget herude. Altså, jeg venter dernede, Lasse. Har du fundet alt det, vi skal bruge? Ja, ja. Eller hvad? Ja. Så jeg tror bare, jeg fælder noget træ, men jeg ved aldrig, hvornår jeg kan få brug for det. Okay. Jeg kommer tilbage til dig nu. Nej, jeg skal først lige have de der buske der. Nå ja, der ligger 2 af dem heroppe, eller 3 af dem faktisk heroppe. Ja, vi skal lige party, ja. Ja. Nu party af mig, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har lige inviteret dig, og du sagde buskene var hvor? Jamen, der var 4 af dem heroppe, da jeg kom herop. Jeg fandt en. For mig står det, der ikke er nogen. Så tager jeg den her. Det skulle jeg lige til at tage. Lad os se lige her. Vi skal bare have den sidste, den der ser... Ja, den er lige her. Men det er... Hvorfor? Jeg skal lige have det her. Vi skal altså have lavet os nogle nye svære. Nej, det kan vi få. Jeg har klaret nogle missioner her. Altså, jeg har spillet det lidt. Men jeg har kun level 4 person. Ja, det var flere så. Hey, du har brugt det der sådan, at du kan lave dem. Ja. Jeg har fået sådan noget en til Gud med. Det er fordi, det kan... Det er fordi, det kan man her lige for tiden. Så altså, er de bedre eller dårligere, de nye sko? Hvad for nogle? De er meget bedre end dem, jeg allerede har. Jeg tager den øverste og så øverste. Det er jo det, vi plejer at gøre. Så vi skal snakke med... Og det er magic items. Vi skal snakke med Sentryds Toby. Endelig lidt. Jeg skal lige være færdig med det her først, okay? Okay, men okay, jeg ved godt, hvor han er. Vent lige lidt, jeg vil lige kigge her den. Hvad skal det... Kan du se den lille bog oppe på kortet? Hvad? Kan du se bogen oppe på kortet? Er der en bog oppe på kortet? Ja, så kan du se sådan en lille bitte rød bog. Eller
blå prik der, det er dig. Og så er der sådan en bog. Det er der, hvor du skal hen. Ja, okay. Jeg ved godt, at det er sådan, det ser ud, men jeg troede bare, jeg kunne se det på kortet, altså. Og vi kan få en ny taske og nogle handsker i den her mission. Jeg tror, jeg tager handskeren. Luk. Jeg tager bare hernede, du må gerne tage den her op. Jeg tager den hernede. Okay? Men lidt, jeg får også, at du tager den. Er du fuld i den? Fuld i hvad? Er du færdig? Nej. Eller jo, det er jeg. Jamen det er fordi, det her det var en mission, vi delte så. Jeg kan heale mig selv, hvis det var vist nu. Ja, det er det. Jeg vil heal dig, jeg er priest. Det er derfor, jeg valgte. Jeg valgte paladin, så jeg kunne heale mig selv. Aren't you glad to see me? Du får begge. Okay. Sådan der, så har vi deres næste mission. Vent lige lidt, Lasse. Jeg skal lige skifte min nye bag ud med en af de bags, jeg havde. Det var så ikke lige så smart. Hvordan gør man det? Vent lige lidt. Okay. Sådan der. Hvordan skifter man dem ud? Du tager dem, du går ind i den der ligner sådan en magisk mand, og så klikker du på tasken, og så trækker du den sådan over til de der tasker nede i bunden. Jeg klikker på den magiske mand, ikke? Ja. Og hvad så? Det er det, jeg kalder det. Så skal du sådan trække tasken ind fra din taske ind i de tasker nede under din mand. Sådan der. Sådan, nu har du en større taske. Det kan jeg se. Jeg skal bare lige tjekke noget her, okay? Den Vi der skal hen til den lyseblå, tror jeg. Det tror jeg nemlig ikke. Lasse, hvad vil Fik lige dem! at hjælpe mig? Fik dem! Der er du. Jeg prøver at se, om jeg kan bosse den. Nå, men Felix. Var det det? Hvad var hvad? Missionen? Men Felix, Okay, han er sur. Felix, jeg kan kun optage i 10 minutter, fordi jeg får bandicam, så skal vi ikke sige farvel, og så laver vi en episode 2? Jo. Det er mit. Det er klart. Det er mit. Vil du sige farvel, eller?